Vi skal snakke fodbold. Skal vi? Masser af fodbold. Ja, og vi kan jo starte med noget, der faktisk skete i fredags. Hvad skete der fredags? Der var Champions League lodtrækning. Åh, oh, det havde jeg fuldstændig glemt alt om. Det skulle da klart, fordi jeg lorteklub er ikke med i noget af det. Det giver mening. Det er også en hård joke, men altså teknisk set. Men, det, men ja, det er lidt ærligt derfor, fordi det var også Champions League kamp, jeg ikke så, fordi jeg bare havde glemt, at det blev spillet. Åh, oh, fair. Ja. Well, ja. Det kan jeg faktisk næsten glemme. Var der noget spændende overhovedet? Var næsten alle ikke sådan afgør på forhånd? Nej, Villarreal, de lavede comeback mod Juve og smadrede dem fuldstændig. Det er rigtigt. Også selvom, jeg altså, jeg vil gerne sige, var alle ikke afgør på forhånd. Fem, vi fik 3 ud af 4 forkert i vores predictions i Champions League. Det var ikke noget, der afgør på forhånd. Men også bare, så du Villarreal vs. Juve? Altså, Juve sad på kampen altså, fuldstændig. De var bedst i 60 minutter. Det var et mirakel, Juve gik videre. Ja, egentlig, det er et mirakel. Jeg kan ikke lide Juve, så. Nej, same. Vi slog Lille, sådan relativt sikkert, også selvom de egentlig gav sig problemer. Og hvad har vi så ellers? Hvad var der så om tirsdagen? Der var... Altså, der var United. Åh, oh, fuck, det var sgu da. Det var det, vi sad op til podcast, jo. Ja, det er rigtigt, ja. Der røg United ud, og Ajax røg så også ud. Så ja, vi fik faktisk 3 ud af 4 forkert. Fuck, så ikke. Det var også vildt, Ajax røg ud, for de skulle eddermame også have vundet. Ja, ja, ja. Altså, og hvad så med United? Synes du, de blev sygt? De kom jo ikke med noget. Atletico kunne komme så tilfældigvis med en dommer, der nok kunne lidt på deres side. Men, men United gav mig ikke den der sådan, ej, vi brænder for det her, vi vil så nej, gerne. Nej, præcis. Også bare der, man ser der i overtiden, hvor Rashford skal slå et indlæg, går Marone dribler ned i hjørnet. Og så fik jeg lidt abuse efter kampen. Og så kom der ellers endnu et tweet. Seriøst, Rashford, du er... Han hjælper du skal ikke for klog. Hold nu kæft. Han hjælper ikke sig selv. Han hjælper... Rashford har ikke gjort noget forkert. Han, altså, han behøver ikke lave et tweet. Han må sgu da godt gøre det her til fansene. Jeg tænker også, hvorfor fans... Tror, fansene har sgu da ikke ret til bare at stå og svine om til, så ikke må få lidt igen. Nej, præcis. Rashford, slap nu af. Jeg synes, det er så fair. Og jeg synes, det er fuldstændig unødvendigt, at han altid skal komme med et fucking tweet longer. Altså, det var... Jamen, det var virkelig... Altså, bare, det var så pæstigt, for jeg kan huske, sådan på uger siden, så tror jeg, at rødt... Nej, det var... Jeg tror bare, at det skete på stream eller sådan noget. Og chatten blev ret offentet over det og sådan noget. Fordi jeg tror... Jeg mødte en, der havde Rashford, og så scorede han mod mig, og så svinede jeg ham til, og sagde, nej, nu laver han sikkert et tweet mod mig, eller sådan noget. Og så går det bare for uger, og så kommer Rashford bare med det længste tweet i verden. Ja, selvfølgelig. Vi kender ham. Ja. Oh well. Han er godt blevet shit med det hele tiden. Ah, men det er så trist. Det er så trist. Jeg kan virkelig godt lide Rashford. Jeg kan virkelig godt lide Rashford. Bedre end Neymar jo. Følger mig Goldbridge. Ah, men han skal også bare shush. Yeah. Han skal shush. Fuldstændig. Nå, jeg finder lige hurtigt lodtrækningen frem her en gang. Bare lige, så vi har den fremme, for der blev jo som sagt trykket lod. Ja, hvis du spørger mig, hvem der skal spille, så kan jeg ikke huske det. Nej, er det sådan? Jo, jeg kan godt huske nogen af dem, men vi finder den lige frem her en gang. Jeg har kvartfinalerne, og vi kan jo passende starte med den første. Jeg synes, det er så fedt det her igen. Real Madrid versus Chelsea. Let's go. Rematch fra sidste år. Det er så sjovt, fordi der var hele den der historie med, at vi aldrig har mødt hinanden. Og så møder vi bare hinanden back to back. Back to back, det er ligesom London Busser. Ja. Yeah. Jeg er spændt på den her kamp. Jeg synes det er fedt, fordi jeg var faktisk først sådan lidt. Først sagde jeg, at jeg frygter Real Madrid mere end jeg gjorde sidste år. Okay. Så jeg mod Barca. Ja, det var ikke så godt. Så sagde jeg sådan lidt, hold da kæft. De var ikke gode. De var pivhamrende elendige. De har ikke Benzema. Men hvad? Altså Benzema spillede jo ikke. Nå, jeg tror da ikke man er klar til. Jo. Nå, okay. Men de havde ikke Benzema mod Barca. Nej, det er rigtigt. Jeg tænker han er klar mod jer. Det håber jeg, han ikke er. Det kan jeg godt forstå. Ellers, ja. Det er sådan lidt, det er svært at gøre sig klog på Real, hvor gode de egentlig er. Fordi de kommer til at vinde La Liga, men det er ikke rigtig haft modstanden. Og... Når der virkelig... Altså, jeg føler bare, når det kommer til Champions League, så har de bare det ekstra gear. Især hvis Benzema bliver klar. Det er også... Det er ikke også. Det er lidt der, den ligger. Ja. Også bare det der med, altså du ser, at vi går mod PSG, presset i bund, alligevel slår mod. Ja. Okay. Så, men samtidig så er der også bare... Mod PSG, de var jo dårligste 3-4 halvleje. Ja, det var den mirakelige videre. Men det er også lidt, jeg føler lidt, det er også det, I kan sagtens være dårligste 3-4 halvleje, og så gå videre. 100%. Så derfor, det bliver en spændende kamp. Jeg har dog Real som favorit over 2 kamp. Okay, det har du. Ja, det har jeg. Okay. Altså, det kan jeg egentlig godt forstå. Det synes jeg ikke er kontroversielt at sige. Jeg er nødt til at gå med os. 1, fordi jeg er fan. Men 2, fordi... Også fordi fan? Jeg... Hvad? Du er ikke fan? Nå, jeg sagde... Okay, jeg sagde 1, fordi jeg er fan. Mm. Jeg sagde ikke, fordi jeg er fan. Fair nok. 1, fordi jeg er fan. Og 2, fordi jeg synes virkelig, vi begyndte at finde rytmen. Jeg synes virkelig, vi begyndte at finde rytmen her på det seneste. Og jeg har det jeg sådan ikke lidt... tabt siden december, eller en kamp siden december. En kamp siden december, plus efter alle de her sanktioner og sådan noget, vi har blevet bedre.
Det er som om, du har rystet gruppen endnu tættere sammen. Ja. Og jeg føler bare sådan lidt, at vi har det der, altså jeg føler bare, vi har et overtag på Real Madrid. De er sådan lidt, og de vil ud og have hævn, eller sådan for sidste år. Jeg føler, der er større pres på dem. Hvis vi rører til Real, så tror jeg egentlig, det vil være sådan lidt, okay, fair nok, hvis Real rører, fordi altså igen, vi har trods alt vundet Supercuppen, Club World Cup, vi var i finalen i Carabao Cuppen, vi er i semifinalen i FA Cuppen. Det er egentlig gået, vi har været en ret god sæson, altså i betragtning, og ligner også en ret sikker top 4, uden at jinx noget. Der skal gå meget galt i hvert fald. Og så kigger du på Real Madrid, der er røget ud af alt, nu er de så godt nok lige i Champions League, det er det sidste, de har, og så vinder de ligaen. Hvor det er sådan, okay, fint nok, men det er ligaen, men hvis du læser om mange Real Madrid-fans kommentarer, de er ikke tilfredse med Ancelotti overhovedet. Nej, men de er jo er også sådan en forkælet fanbase. Ja, men jeg kan så også godt forstå, at de er utilfredse. Næsten alle vil han shot ud. Han er jo, altså, manden laver aldrig udskiftninger, eller altså ændringer på holdet. Det virker det også. Det gør det jo ikke. Det gør jo ikke Mbappé. Nå, men Benz var ikke med. Ej, nej. Og han er deres bedste spiller. Men det er bare sådan lidt det der med, at du har, altså jeg læser en eller anden opdatering fra en Real Madrid-fans side, hvor det billede også bare var sådan, at du har så mange spillere på bænken, som får 0 minutter konsekvent. Man bare sådan lidt, ja, det er da vildt. Altså det er da vildt at se, hvor Camavinga og Valverde ikke kan udvikle deres potentiale lidt mere. Ja, præcis. Men, yeah. Så jeg har det bare sådan lidt, at jeg tror, at presset stopper Real Madrid, fordi hvis de rører ud af Champions League, så har de kun ligaen tilbage. Ja. Man sådan, at det er stadig flot, men det er ikke nok for Real Madrid. Hvor jeg egentlig føler, at vi røver en kvartfinal. Det er måske også, det virker sådan et small club mentality. Det kan jeg også godt se, altså, også fordi vi er forsvarende mester. Men det er bare min personlige holdning til selvsvind. Jeg føler egentlig, det vil gøre mindre ondt på os, end det vil gøre på Real. Okay. Jeg tror med, at det er lækker. Jamen, det gør bare. Det gør bare. Så, men jeg er nødt til at gå med os, selvfølgelig 100%. Fordi jeg også oprigtigt faktisk tror på os. Men jeg tror, det bliver meget tæt. Så har vi City versus Atletico. Fuck, okay. Jeg glæder mig. Okay. Ja, jeg glæder mig virkelig, virkelig meget. Især fordi det er sådan, Atletico, det er på en måde deres redemption Champions League, fordi ligaen har været så forfærdelig for dem i år. Præcis. Og samtidig så City er jo altid favoritter, fordi de aldrig har vundet den, og det pres, det er der. Præcis. Vi skal også sige, at vinderen af den her kamp skal møde vinderen af Real og Chelsea i semifinalen. Og det er allerede fastlagt. Så det er også en syg semifinal, vi kan få. Det skal jeg love for. Ligegyldigt hvilke hold der går videre faktisk, så kan det også blive stort. Så jeg siger City. Du siger City. Over jeg håber City. Du håber på City simpelthen. Selvfølgelig gør jeg det. Det gør jeg ikke. Jeg hader Atletico, men jeg hader City endnu mere. Åh, det gør jeg ikke. Nå, okay, Atletico er i top 3 hadhold. Uff. Okay, vi putter det andet. Og jeg synes, at United-kampen beviser meget godt, hvorfor. Ja, det kan jeg også godt stå. Jo, men altså, det er da en lorteklub. Om det er fodbold. Ja, det er lortet fodbold. Ja, ja, men jeg er heller ikke fan af det, men altså, it works. It works, ja, jeg vidste det. Præcis. Ej, jeg går også med City, som er mine klare favoritter, simpelthen bare fordi City er længere bedre end Atletico på papiret. Og spille det vil jeg også mene, men ja. Atletico, de kan sagtens gøre et eller andet mirakuløst, altså, du ved sgu aldrig det. Nej, præcis. Over to kampe, så hvis Diego Simeone, han vil have 0-0, altså, hvis Pallas skal få 0-0, så kan Atletico også. Så kan Atletico også, ja, det er ingen alene. Men mod City, det ja, nu må vi se. Jeg tænker dog, City, de skal simpelthen tage den. Altså, det skal, de skal også vinde Champions League, reelt set. Især hvis de joker ligaen. Ja, City, de overvejer det. Det vil jo være katastrofalt sæson. Det vil gå fra at være en fantastisk sæson til at være katastrofalt. Fuldstændig. Altså, ja, det er også, det kan vi komme ind på til den tid i hvert fald. Så har vi så den svage del af bracketen. Tager vi trækning af, at både Villarreal og Benfica ligger her. De har så ikke trukket hinanden. Men de har været især, først og fremmest Villarreal, trukket Bayern München. Oh. Ja. Ja. Yeah. Hvor Bayern München, synes jeg egentlig ikke har været sådan mega imponerende. De havde det ret nemt mod Salzburg. Ja. Yeah. Ligaen, jeg har jo den der konspirationsteori, ligesom mange andre. De taber med vilje til nogle af de små hold, så det ligner Bundesliga er svært. Okay. selvom de godt kunne slå dem alle sammen, hvis de havde lyst til det. Fair. Så, ja, det, er også bare, det skal jo også bare være Bayern. Nu ved jeg godt, at Villarreal lige klarede det mod Juve. Ja. Med marginaler også på deres side. Ja. Men, det skal bare være Bayern. Og jeg havde dem som favorit inden, og det er der ikke så mange, der har længere. Fordi de faktisk ikke viser specielt godt niveau, PT. Nej, præcis. Men jeg tror bare, hvis de rammer deres topniveau. Og specielt med Villarreal. Og specielt med Lewandowski. Ja. Så er det et hold, der godt kan gå hele vejen. Så jeg ret easy på Bayern. Det synes jeg også, det er 100%. Den er sådan, altså, og det er ikke for undervurderet Real Madrid, eller Villarreal eller noget, men altså, Bayern er bare bedre. Ja. Yeah. Altså, så har vi den sidste. Benfica versus Liverpool. Det er den sikreste.
Ja, det er det. Det er det. Liverpool er Champions League hold, det viser de konstant. Liverpool er det bedste hold i verden, PT, synes jeg. Ja. Og så og har Benfica du... skulle ikke engang have stået her, føler jeg. Ej, de var, altså det er sådan lidt Benfica med, sådan, okay, kvartfinale nu, og det er på, altså man slår Ajax, sådan lige, kommer lige over målstregen, du ved. Mm, det var ikke så overbevisende. Så ej, jeg det har er bare sådan en kamp, Liverpool lige kommer til at vinde den første, så sikkert. Og så den anden bliver meget sådan, de taber måske med en endda. Ja. Måske uafgjort, eller sådan noget. Okay. Bare det ligegyldigt ud af returkamp, tror jeg. Det tror jeg, du har ret i. Det er sådan meget typisk Liverpool. Det er... Ja. Ja. Jamen, jeg tror også, så mange var salty over, de fik Benfica. Var det der? Ja. Nå? Klassiske. Men hvorfor? Det forstår jeg ikke. Ja, fordi de er jo... Jamen, jeg så... Åh, hvad var det? Jeg tror, var det skifter, der igen mister Big Brain IQ inden for fodbold. Skrev et eller andet med det. Og så ser vi igen Liverpool... hvorfor de har det nemt i Champions League, eller sådan noget. Okay. Okay. Skal vi lige se, hvordan den skrev? Fair nok. Hvem var det, de har trukket runden før? Var det Porto? Nej, det var ikke Porto. Hvem var det, de mødte runden før? Liverpool. Jeg har ingen anelse. Hvorfor kan jeg slet ikke huske det nu? Det finder jeg lige hurtigt ud af. Liverpool. De mødte Inter. Det er rigtigt. Oh, ja. Som faktisk var en rimelig svær modstander, som de tog sig relativt let af, synes jeg. Det må man altså også lige have respekt for. Det, der er, ja, hvad har ud af den her uge, der har skiftet tweetet. Svært at forstå, folk mener Ramsdale er Premier Leagues bedste målmand, 4-5 bedre end ham. Og forstår hvorfor Liverpool kommer så langt så tit efter de lærer trykke Benfica. Okay. Ja. Så langt så tit. Ja, det er fordi de matchfixer deres Champions League draw. Det er ikke fordi de slår. Men det er jo også, det er også lidt det, jeg sådan lidt, altså og desuden Liverpool har aldrig været kendt, eller ikke i mange år, været kendt for at gå langt i Champions League. Nej. Altså, de har da været nede og været en Europa League-klub først, og så kom de så i Champions League igen, hvor de strugglede lidt. Så jeg havde det godt de sidste par år. Så havde de, ja, i de sidste par år, men de har også slået, altså, de har slået, hvad de kom op imod. Slået Barca og sådan noget, med Messi, der lige... skulle lave gude frispark, så laver man en 4-0 comeback. Det er rigtigt, ja. Den kan man heller ikke glemme. Slå Tottenham i finalen. Det er et dårligt hold Tottenham, så det er klart, de kom så langt. Jo. Ja, præcis. Fuck dem, mand. den synes jeg også. Den er måske lidt søgt, men altså, to be fair, vi laver altid samme joke med City. Kan man sige. City er heldig normalt. Ja. Og igen, det er også et fint tidspunkt at ramme Atletico. Ja, men det er ikke... Altså, jeg føler, at hvis City havde trukket Benfica, så er alt sådan lidt, åh, det er så fucking typisk City i forhold til de nemme modstandere. Ja, ja, 100%. Hvor man jo så var være sådan lidt, okay, fair nok, nu fik de sådan svær. Plus også var FA Cup semifinalen, træk de Liverpool. Vi træk Palace. Så, det kan være City's held er ved at vinde. Det kan være. Det kan være, det ligner i hvert fald i ligaen. Det er rigtigt, ja. Det er i hvert fald lidt fra hinanden, men... Jeg tror, jeg er lige for, at City skal være glad for, at de ikke trækker Palace faktisk i FA Cup. Ja, det er de har problemer med dem den her sæson. Det er faktisk true, De har nærmest haft lettere, de har slået også begge gange, de har haft lettere ved os, mand. Det er det. Men nej, jeg føler også, at Liverpool lige kommer til at gå nemt igennem Benfica. Jamen, det tror jeg også, de gør 100%. Og så har vi jo sådan en semifinal, der er højst sandsynligt kommer til at hedde Bayern vs. Liverpool, hvilket det også bliver fedt. Det er to hold, altså, der... Altså, det kan man ikke enten altså frem til. Nej, præcis. To hold, der rigtig gerne vil angribe, og som vi ikke har set så tit mod hinanden i Champions League. Nej, prøv lige at se, hvordan fanden det er sket. Ja. Same. Kan jeg ikke huske? Det. Nå, kan jeg. Sjovt. Faktisk heller ikke. Så nice. Let's go. Det er vores predictions. Og så kan vi så tage den igen til semifinalen, når de kommer. Ja, yeah. Det er true. Ja. Var vi uenige? Ja, du tror, at Chelsea går videre. Jeg tror, at Real går videre. Ja, ellers var vi enige. Ja, du tror også, City går videre. Jeg tror City. Jeg tror Bayern. Jeg tror Liverpool. Make sense. Og jeg er rimelig sikker på, at City bliver sådan relativt sikkert. Ikke City. Sådan, ja, ikke sådan, de smadrer det, men det bliver sådan, at man tænker, det var fortjent nok. Jeg tror, den bliver afgjort i kamp 2. Okay. Hvor jeg tror, Liverpool bliver afgjort i kamp 1, og Bayern bliver også afgjort i kamp 1. Jamen, det tror jeg så også. Okay. Men jeg tror stadig, at det bliver sådan, City måske vinder første 1-0, og vinder den anden 1-0, eller sådan noget. Det bliver sådan ret kontrolleret. Ja, nice. Det var vores predictions. Jeg ved ikke, om der... Jeg har, honestly, har jeg faktisk rigtig tjekket på lodtrækningen til Europa League og Conference League. Der er Frankfurt mod Barca. Det er rigtigt, ja. Det der billede med Jesper Lindstrøm, det er godt nok gået viralt. Med, hvor han jubler ligesom Thomas Müller. Müller-billedet. Ja, der er mange Müller-billeder af ham, faktisk. Ja, det er rigtigt. Det er lidt så ja, han er ved at blive... den danske Thomas Müller, åbenbart. Ja, big up, Jeppe. Ja, skal møde Barca, ja. Der er, tror der er Lyon, West Ham. Og er det Lyon, som West Ham har troet? Det er jeg ret sikker på. Oh shit. West Ham, by the way, big up til dem. Og send Sevilla ud. Ja. Deres egen turnering. Men de ovenikøbet også klarer det rigtig godt i den spanske liga og sådan noget. Også at det bare lige er Jamolenko, der scorer. Det er så fedt. Ja. Så fedt at se. Det var gode scener.
i London den dag. Ja. Så. Men nej, jeg går ikke op i Conference League og Europa League og så videre. Men, det er også bare fordi, jeg er faktisk i tvivl om, vi overhovedet nogle danske hold med længere. Det har vi ikke, det har vi ikke. SK var det sidste. Ja, de røg til PSV. Ja. Det var lidt trist også, fordi de gjorde det egentlig godt i kamp 1. Ja. Er det så dumt at smide sådan en føring et par gange? Det er rigtigt. Og så var det så, om PSV var sådan, okay, vi skruer lige op for tempoet engang. Også uheldigt, det der med bussen. Det var fucking sjovt. Lige blev kørt til det forkerte hotel. Og så, det er så fucking godt. Men ved du hvad, det er sgu lidt sjovt. Ja, det var så, ja, uheldigt. Ikke flere danske hold tilbage. Nej, men, sådan det. Sådan det. Det var vores Champions League predictions.